Hej, velkommen til. Jeg vil lige give jer nogle korte fif til, hvordan I kan gøre, når I selv skal skifte pære på jeres bil. En af de ting, som jeg rigtig godt kan lide, det er at tage min bedste ven silikonen med. Fordi hvis den lige får skudt silikone ind i stikket, så er det meget nemmere at pille af. Så det starter lige med at gøre. Nu kan jeg komme til på den her bil. Det er ikke alle biler, man kan komme til på. Jeg starter lige med at komme så godt ind, jeg kan hernede. Giver den lige ind i ledningerne bagpå. Sådan der. Så piller jeg stikket af. Nu har jeg valgt en C1'er her at skifte pære på, fordi en Citroën C1, en Peugeot 107 og en Toyota Aygo, det er samme bil, og der kører sindssygt mange af dem, så på den måde håber jeg lidt, at jeg kunne ramme lidt flere af jer, så jeg kunne hjælpe jer. Så fik jeg stikket af til pæren, og så sidder der sådan en manchet her hen over pæren. Den her manchet her, den skal I ikke give noget silikone, fordi så er den altså ikke til at, så falder den af sig selv. Så sidder der en fjeder herinde på pæren. Den skal lige trykkes ind, og så skal den skubbes ud til siden. Den skal skubbes ud mod siden af bilen på den her model. Og den driller lige lidt. Sådan der. Og så kommer pæren lige ud. Sådan der. Så er det bare at sætte en ny pære i, ind med pæren, på med fjederen, på med manchetten og på med stikket. Når man nu har fået stikket af, så tager jeg give den lige en lille skud silikone her ned i stikbenene. Fordi så er det meget nemmere næste gang I skal have stikket af og få det af. Når I nu sætter pæren i, så tager jeg lige og kigge ind, hvis man lige kommer herud, så kan I se ind i lygten her. Og der kan man se, hvis pæren den nu sidder skævt sådan her, så er der altså noget galt. Pæren den skal sidde lige inde i lygten, sådan der. Og når pæren den sidder lige, så kan man tage og sætte sin klips på. Så er det jo også meget nemmere at få klipsen på, hvis pæren den sidder lige. Så det var bare et lille fif til jer. Husk silikonen, den gør det meget nemmere. Og så held og lykke med det. Tak fordi I så med.